I vores tænkte eksempel her fandt vi ikke noget alarmerende på røntgen. Derfor går vi videre til næste skridt, det vil altså ultralydsscan. Hvor røntgen var mangelfuld inden for bloddelsundersøgelse, så er ultralydsscanning meget effektivt. I vores tænkte eksempel med kodeled, der får man ved ultralydsscanning ekstra oplysninger omkring ledkapslen, brusken i ledet, ledbånd og tilstødende ligamenter og gaffelbåndsgrene i tæt tilslutning til kodeled. Derudover er ultralydsscanning faktisk også godt til overflade på knogler, men har selvfølgelig den ulempe, at det ikke kan scanne igennem knogler, så vi kan ikke se indre knogleskader. En anden umiddelbar ulempe ved ultralydsscanning, særligt i hovregionen, det er, at hornkapslen er så massiv, at vi ikke kan scanne igennem den, hvilket giver nogle begrænsninger til undersøgelsen af bløddel i hår.